Hvad så, ladies and gentlemen? Velkommen til endnu en brandny video her på kanalen. Jeg kommer med en lidt interessant video, en lidt nørdet video, inden vi lige går i gang med videoen. Hvis I undrer jer over, hvad for en t-shirt jeg sidder i, og I tænker, kæft, den er fed, Jax. Hvor får man den hen? Det kan man ikke få endnu. Den er i produktion, men den dropper meget, meget snart. Den dropper om 2 måneders tid cirka. Jeg prøver at se her på ryggen. En kæmpe fed rygprint på. Faktisk hele den t-shirt-række, som er herovre bag mig. Det er faktisk mit nye mini tøj, der dropper snart. Jeg har vist det i en tidligere video. En tur-vlog, hvis I godt kunne tænke jer lidt mere insider-info på, hvordan idéerne er kommet. Jeg kunne godt lukke vinduet, men der er så sindssygt varmt lige pt. Det er sådan helt andet. Og faktisk, i forhold til der er så varmt, så det er faktisk en af de lidt mere mærkværdige opgraderinger. Jeres gamingskærm derhjemme, den er højst sandsynligt enten 1080p. Hvis I har en lidt bedre skærm, så er den 1440p, og hvis den er rigtig god, så er den 4K. De fleste, de spiller på 1080p, og din telefon er nok 1080p-skærm, din computerskærm er, og rigtig meget, det er 1080p, fordi at hvis du er i de her 24-27 tommer, jeg vil nok helst sige 24 tommer, hvis du er under det, så kan du næsten ikke se forskel på 1080p, og så noget, der ligesom er højere opløsning end det. Men går du op over det, og jeg har nemlig kørt 27 tommer skærm, så længe jeg kan huske, jeg tror, jeg kan gå helt tilbage til min 2016-17 sætter-video, så kører jeg alle sammen 1440p 27 tommer skærm, og det er fordi, at jeg synes 27 tommer, det er den perfekte størrelse, også i forhold til, at I kan godt se, at jeg sidder forholdsvis langt væk fra min PC-skærm. Der er nogen, der sidder med deres skærm helt op i ansigtet. Og spiller man en rigtig meget competitive serie, så har man ikke den bedste computer i verden. Så vil en 1080p-skærm være bedre, fordi at desto lavere opløsning du har, desto flere frames kan du få. Og tit, hvis man spiller Counter-Strike, man spiller Call of Duty, man spiller alt andet end FIFA, skydespil bare generelt, så vil man gerne have en høj FPS. Men har man en ret heftig PC, så kan man godt gå op. Og jeg har lidt overvejet at så skulle spille i 4K, men der er ikke så mange spil, og Windows kan ikke skalere så godt i 4K. Så 4K er lidt for høj en opløsning, hvorimod 1080p, det er også lidt for lav en opløsning, synes jeg. Så sweet spottet for rigtig mange, det er 1440p, og derfor er alle mine skærme bag mig 1440p. Men skærmteknologi udvikler sig. De skærme, jeg har bag mig, det er nogle helt normale LCD, hvad fanden det nu er skærme. Jeg tror, den er midten af 240 her. Det er faktisk en rigtig lækker LG monitor. Jeg tror, jeg gav 3500 for den i LG'en eller sådan noget der. Koster måske 4000 nu. Der er en der billigere model, man kan få af den til sådan 2.000. Dagens opgradering er så ikke blevet meget billigere. Jeg vil potentielt sige, at det her er en af de fedeste gaming monitors, fordi hvis man alt det der med 4K der, jeg synes, det bliver lidt for bøffet. Og jo, hvis du har en fed spillekonsol, så som PlayStation 5, så kan du godt spille 4K på den, men det er ikke rigtig 4K. Jeg har en rigtig god PC. 4K måske lige overkanten, også i forhold til, at jeg skal kunne streame, og jeg også gerne vil have mange frames. 1440p er bare det bedste. Og derfor har jeg valgt at investere rigtig mange penge, og lige inden jeg siger noget her. Mit dyreste skærmkøb hidtil har været en 360Hz skærm. I kan nok se den Asus, der står herude siden. Det er en 360Hz skærm fra Asus af. Den koster 6.000, da den udkom. Fuck, hvor var den ringe. Den er 360Hz, men den havde noget ghosting, den havde dårlige farver. Farverne på den her er så meget bedre. Jeg købte faktisk den her ved et uheld, fordi jeg skulle til et LAN-party, og jeg skulle bruge en ekstra skærm. Jeg køber en ny main monitor, som jeg kan have med til events. Det ender med, at den er meget bedre end den skærm, jeg har derhjemme, som jeg har betalt dobbelt så meget for. Den her derimod, jeg vil blive rigtig skuffet, hvis den ikke havde så minimum bedre farver og alt muligt andet lige end den her. Det er nemlig også en LG-skærm, fordi og jeg er rigtig glad for LG, de kan rigtig meget. Det er en OLED-skærm. Og så sidder jeg og tænker, okay Jax, en OLED-skærm, hvad er det? Hvis man har et LCD, det er lidt noget gammelt noget. Jeg tror bare, hvis vi snakker LED'er, det er det, der sidder i pærene oppe i mit loft. Det er nok også det, der sidder i pærene i jeres loft. LED-skærm, det er det, der er hovedsageligt på mange mobiltelefoner. Hvis I har en ny iPhone, eller en ny OnePlus, eller Samsung, så har de nok OLED. Det her det er også en OLED. Og hvad er forskellen på LED og OLED? Jeg kan gå mega meget i detaljer, men basically det, der foregår bag en skærm som det her, det er, at der er en masse små lyskilder, som lyser hver individuel pixel. Op. Selve pixelsene, de skifter farve til, hvad det skal vise på skærmen, og så er der noget lys, der ligesom skubber lys frem bagfra. Så de her farver her, de ligesom får noget lys og noget brightness, ikke? Det der så er med det, hvis I har lagt mærke til, hvis I for eksempel ser en film, eller bare I ser den video her, de black bars, der er i toppen af bunden her, synes I, at de er helt vildt sorte, som I, altså sort, eller er de måske bare sådan lidt grålige i det? Hvis I sidder på en helt normal skærm, eller en lidt ældre mobiltelefon, så vil de højst sandsynligt være lidt grå i det. Hvorimod, at sidder du på en OLED-fjernsyn, sidder du på en nyeste iPhone, sidder du på den nyeste Samsung og alle mulige andre topmodeller til mobiltelefoner, så vil det være helt sort, og det er fordi, at i stedet for, at der sidder et lyspanel til mange pixels, så har hver enkelte diode, LED-diode, og det er rigtig nørdet det her, hver enkelte LED-diode har sin egen lyskilde. Og det vil sige, at den basically bare slukker farverne, når det skal være sort, så du har et rigtig stort kontrastspektrum i sådan et skærm her. Det er meget nørdet, vi skal ikke så meget til det. Jeg skal åbne den bad boy her, sætte den op, se hvordan den ser ud, få et førstegangs first preview, first thought, min første tanke omkring skærm her, og så optager lige noget mere til videoen et par dage efter, fordi jeg kommer ikke til at lave gennemgående review, for det synes jeg ikke, der er behov for de skærm her. Jeg synes, man meget hurtigt godt kan sige, om det her det er noget, der er penge værd. Den LG-skærm her bag mig, jeg synes, den er rigtig god for pengene. 3-4.000 kroner, 1440p, 240Hz, det er mega lækkert. Jeg spiller så godt nok kun med 144Hz, fordi mit capture card til min gaming-PC og streaming-PC ikke kan køre 240
når det sådan skal spejle billedet. Så den er 240 også, den her, men det er ikke helt nødvendigt. Jeg synes heller ikke, der er ikke så mange spil, hvor du kan køre 240 Hz i 1440p. Hvis I godt kan lide den her type video, hvor vi unboxer ting, vi snakker nørdede ting, ny elektronik, alt det andet lige der, skriv det under i kommentarfeltet. Så skal jeg nok se, om jeg kan finde ekstra budget til at købe alt muligt mærkeligt lort. Og jeg køber den skærm her, så I ikke behøver. Den har kostet mig 7.500, den koster 8.500 normalt. Men det er fordi, der var en demo-model inden for ProShop. Jeg har ikke nogen rabatkode til ProShop, bare hvis I vil være nysgerrige på det. Den har lige været pakket ud en gang, men det ligner, at den er som ny. Og der er en fod og så videre til. Jeg bruger selvfølgelig skærmarm, så en fod behøver vi ikke. Power supply, hvad bruger den der? Det ligner meget den power supply, jeg allerede bruger i forvejen. Og der er en masse kabler og andet lækkert. Og batteri også. Jeg tror, den her skærm har en fjernbetjening. Det har den fandme også. Det er en X-level, det her. Jeg vil sige, i forhold til, at jeg gav 1500 mere for den skærm, han gjorde for min Asus, så er det langt mere worth it, det her. Du får også en lille betjening her. Det er jo fordi, det er en OLED-skærm, så den er så også rigtig god at se film på. Så ender nok med at sidde herinde på mit værelse mere end med min kæreste. Der har vi ham jo. Og den har vist været pakket ud en enkelt gang, af hvad jeg kan se. Det er så fint. Tjek, hvor tynd den her skærm er. Normalt med en skærm, så skal der være sygt meget køling inde bagved for at få hele de her store lyspaneler til ligesom at køle ned. Men det skal der ikke med den her. En eller mærkelig grund, jeg kender ikke lige årsagen. Men i hvert fald meget tynd, det er OLED-skærm, og så er der så ligesom det juice bagpå her, ikke? Af indgangen, der har man to HDMI, 2,1 højst sandsynligt. Displayport, optisk lyd, to USB, og så har vi sådan en forlænger, så man ligesom kan smide USB i den, og så strømkabel, ikke? Og så er der ligesom det her VESA-mount, som jeg kommer til at smide på min monitor rack. Så næste af det, bare skal ske, det er, at den her, den skal afmonteres, og så skal der smides den der på. Lad os få boot op for svinet og se, hvordan det ser ud. I en public service announcement, der er sgu ikke... Det er en meget, meget, meget lille skruetrækker, man skal bruge til fjernbetjening her. Så den skal man sgu lige have liggende et eller andet sted. Okay, jeg kan allerede se nu, at der er langt mere sådan dybde i farverne. Det røde her er ikke lige så sådan afbladet, og altså, man kan sige, i forhold til den skærm, jeg havde før, så var det fint. I forhold til de der 240-360 Hz TV-spidsskærm, så er det bare helt gråt. Fuck, hvor det ligger med en controller. Skal du ikke tage pille om bag skærmen? Det er altså fucking luksus. Jeg vil sige, der er ikke så meget lys i skærmen. Det er lidt det, der er problemet med OLED. Det er, at du skal, det bliver meget, hvis du har meget lystrum, og du ikke har gardiner og sådan noget der, så kan du ikke se en fucking skid. Brightness er også helt op på 100. Jeg tror til gengæld, jeg har så fuld mørkelægningsgardiner, så det er ikke noget problem som sådan. Det jeg allerede har lagt mærke til nu, hvad den skærm det er, den har. Men fuck, okay, kvaliteten ser hjernet ud. Altså, alting, det der er sort, det er bare fucking sort. Men det jeg allerede kan se nu, det er, der er sygt meget glare på, og det er det der med det, hvis du har sådan en... Det er bare OLED-skærm generelt, det kan man også se over på min skærm herover. Det herover, det er jo et OLED-fjernsyn, og I kan se, det er jo mega glossy og mega... Altså, spejler mega meget tilbage. Og det gør OLED bare. Og det er altså nok, fordi man tænker OLED, det er kvalitet, det er glas. Nu hvor jeg kommer ind i game, jeg kan allerede se nu, at billedet er blevet meget lysere. Så jeg ved ikke, om det var Windows, jeg lige er blevet skræmt lidt af, eller hvad det var. Men altså, jeg vil sige, det er næsten mere det værd at købe det her end en 4K-skærm. Fordi hold kæft, hvor er kvaliteten bare skarp. Jeg ved godt, det er helt old school, det her. Men hvis jeg nu sætter jer i midten, I kan også se, de her to hvide ting, der er her. Det er jo det, er det, jeg ligesom kan se, hvor derinde der. Men altså, jeg vil sige, de mørke farver, de er ikke så slemme igen, som de kunne være. Førstehåndsindtrykket, rigtig godt. Men jeg tænker lige, giv mig lige et par dage med skærmen her engang, så jeg lige kan få dannet et overblik, fordi at, jeg siger ret overrasket med, jeg skal lige prøve i CS, jeg skal lige prøve i Warzone, og skal også lige se lidt video på den. Bare overhold til min skærm. Kan den noget? Er den for lys? Er den for mørk verden? Men nu er bare et rigtig, rigtig, rigtig godt førstehåndsindtryk. Det er et par dage efter, og jeg har lige haft tid til at lege lidt med den her skærm her. Og jeg kom faktisk meget hurtigt frem til en konklusion, at jeg har faktisk ikke fået spillet så meget på den. Jeg har lige spillet CS-game og så lidt Warzone. Men da jeg så hoppede ind i CS-game, så blev jeg sådan helt fundet over, at, fordi jeg følte, der var et andet galt med skærmen. Det var som om, at spillet det blev mørkere, og nogle gange var det lysere, og du ved, jeg tænkte sådan, altså, er det en indstilling, der gør, at det kan være, der er noget power saving mode på, det kan være, der er et eller andet lort på, der gør, at den opfører sig mærkeligt. Det jeg så fundet ud af, det er, at fordi det jo selvfølgelig er en OLED-skærm, hvilket er mega lækkert og mega fedt, og på en tv-skærm er det sådan set også, det er fint nok, men filmen kan godt blive lidt mørk. Men jeg vil sige, når man skal sidde og game på sådan en skærm her lige foran en, og der kan være ligesom lys udefra og så videre, jamen så vil du faktisk gerne have en lidt mere lys skærm i forhold til en tv-skærm for eksempel. Normalt når jeg ser tv på mit OLED, jamen så gør jeg det inde i mit soveværelse, hvor at der ligesom er helt mørkt inde i rummet om aftenen. Hvor her, der sidder så lige foran en skærm, og jeg tror på grund af, at den har højere refresh rate, det er et ret godt panel på meget lidt plads, jamen så tror jeg, at den er for meget varme, hvis det bliver for lyst. Når jeg spiller, så er det, at lysstyrken sådan skruer automatisk lidt op og ned, og det er sådan, som om der er sådan noget autodimming på. Det tænkte jeg, det var mærkeligt, så jeg gik ind på Reddit, og så var det, jeg fandt ud af, at den her er lige en tand mørkere end Asus' model. Asus, de har også en OLED-skærm, og det har Corsair faktisk også. Asus, den er lidt lysere, men problemet med, at den så gør det lysere, det er, at der er større chance for burn-ins. Det vil sige, at du skal lidt sammenligne det med, du ved, at der kommer sådan en permanent skygge på skærmen. For eksempel Windows-baren hernede i bunden, den er der jo næsten altid, så hvis den lyser for meget, så vil den lyse. På grund af det OLED, og på grund af, at hver enkelt pixel får sin egen lyskilde, så vil det lys trænge igennem, og så ligesom sådan skære ovenpå nærmest skærmen. Altså, så er det ligesom er der permanent med sådan meget,
meget let billede op her, hvordan ligesom burn-ins det ser ud, men det skal man helst ikke, det skal man gerne undgå. Så for at beskytte skærmen har de jo valgt at så ligesom ikke give den så meget power igen i nogle situationer. Jeg kunne forstå det, hvis det var den store lavede ingenting, eller hvis det bare stod browser, men når du sidder gamer i for eksempel CS, så vil du godt kunne mærke, at det er et lysspil, og du gerne kunne sådan se rundt i krogene osv. Jeg så også sammenlignet med Warzone, det var også markant mørkere, hvilket, hvis man skulle op for lysstyrken, så er det jo fint nok, du ved, og det er jo meget, kan man sige, et panel, der gør, at de mørke situationer, de ser meget mørke ud, fordi de ligesom har så præcise, en så præcis kontrast på de skærme her. Jeg har faktisk vurderet, at jeg sender den her skærm tilbage, fordi jeg har brugt 7.500 på den, godt nok koster den 8.500, og der er jo også købt den af Asus en, som koster næsten 10.000, men jeg tror, at det er værd. Fordi at min konklusion er lidt, at jeg tror ikke OLED-teknologien til gaming og til monitors er moden nok endnu. De skal få fikset det her med burn-ins, og jeg vil sige, at Corsair, deres pris på skærmen her, er måske 500 kroner dyrere end LG's, men der har de 3 års burn-in-garanti. De får burn-in'en, fordi de er 3 år, så er der garanti derpå. Vi er en kæmpe ting for OLED-skærm, fordi normalt er det ikke noget, man kan garantere. Det er den fedeste skærm, jeg nogensinde har set på. Den er så lækker at kigge på. Lad os sige, at jeg for eksempel bare sige, åbner en hvid side, så er min opfattelse af det, at og sådan, hvad jeg kan se, det er, at når der er noget hvidt på skærmen, så vil den automatisk blive lidt lysere sådan hen over tid, hvilket er mega mærkeligt. Lige nu er skærmen ikke sådan det lyseste, den overhovedet kan være. Altså, det er fint nok det her, men det er bare sådan, det er ikke lyst, giver det mening. Så det er sådan lidt. Men ja, det er lidt ærgerligt, fordi jeg synes fandme, det er en fed skærm, og det er også mange penge at bruge på en skærm. Så det er også derfor, jeg vil have sendt tilbage, for jeg er sådan lidt, det er fint nok det her, men jeg vil næsten bare hellere smide en anden skærm på, for den var ikke dårlig overhovedet. Og så vil jeg bare godt kunne have lys i ansigtet. Så håber jeg på, fordi jeg tror også, det er den første generation, der, så jeg håber på måske om et år eller to, eller måske to generationer senere, så er den spidsen. Men det er ikke noget, jeg vil lægge mine penge i, det er ikke noget, jeg vil anbefale at lægge jeres penge i. Men i hvert fald. Der var ikke så meget mere at sige for den video her. Jeg håber, I kunne bruge den til noget, og jeg synes, håber, I synes, det var sjovt lige at pakke ud og fortælle lidt og blive lidt klogere på OLED og hvad fanden det kan og så videre. Jeg er godt nok skuffet over, at den performer så dårligt, men det er en førstegangsteknologi, vil jeg sige, og det bliver bedre. OLED er blevet meget bedre hen over årene, og jeg vil sige, TV'erne er blevet meget lysere også. Men jeg vil sige, det her det går nok under, hvad jeg synes er acceptabelt for en gamingskærm. Så vi så med i videoen. Jeg håber, I nød den. Skal vi gerne, hvad I synes, noget under, og ses vi i min næste video. Peace.